Jo, velkommen til. Der skal jeg vise jer, hvordan man laver nogle weapons våben. Altså nogle custom våben fra GTA 5 også. Folk tror bare, at du bare drag and dropper det ind i den mappe, som det hedder. No way, det er ikke sådan, man gør det. For eksempel, det er for eksempel custom våben. En Glock 18, og det der custom våben. Det man gør det på, det er, at du går herinde på GTA Online. Du laver en mappe ude på skubber, der hedder Weapon Mods. Så er der jo en mappe, der hedder Streamer. Jeps. Så lad os sige, at du godt vil have en... Lad os sige, at du godt vil have en... lad os sige... en USB. Eller en anden Glock 18. For eksempel... Den er for eksempel en Glock 30. Lad os sige, at den vil godt lige have. Så downloader den. Det var en sådan pistol. Det var ikke lige helt meningen, det skulle være sådan en Glock 18. Okay. Sådan der. Så var det en Glock 17. Glock 17. Der. Her. Her. Kom med pistolen her. Jeg skal nok sende ting ned i beskrivelsen og sådan noget. Godt så. Så når du lader den ud på dit skrivebord, så lægger du den ind på streamer. Ikke den der hedder Easy, men den her. Nej, det er lige der. Lægger den ud. Og så lad os sige, at det skal være en anden, lad os sige en M4A1. Lad os sige, at det kan bare være for eksempel det. Jamen så. Hvad har vi? Hvad er fedt her? Det var nemt. Vi tager bare den her, det finder jeg. Vi tager bare mig. Så downloader den. Samme måde. Kopierer den ind. Og lægger den herind på banken. Så har vi det. Og kan du blive ved med. Så er du egentlig færdig med det. Så er der igen noget, som du skal lave. Så lægger du selvfølgelig ind på din mappe. Ind på din server. Jeg lægger den ind på bare ude på mit herude. Jeg ved ikke helt hvad det hedder. Skal vi starte en gang. Find den er simpelthen åben. Nå, ja, det var det huske. Det er her. Der. Det kan I se, at den kommer bare igen. Det ved jeg ikke helt for. Der. Og der. Så kan I se sådan en. Jeg plejer at lægge den her. Ikke i nogen mapper. Så skriver man refresh start. Weapons. Mod 1. Okay, den kan simpelthen ikke finde den resource. Det ved jeg udmærket godt for. Det er hvordan at man skal skrive det. Husk hver eneste gang. Husk at skrive der mig ja, jeg ved ikke hvad det hedder. Men start weapons. Det var ikke en der start weapons. Start weapons mod 1. Se, det kan I se der er starten. Og det er helt virkelig ganske udmærket. Men vi skal dog lige hæve ind ud af serveren en gang. Quit, så vi går lige hurtigt ind, ud og ind. Nej, ind. Sådan der. Så venter vi de her en gang. Det er simpelthen sådan, at du lægger ja. Der. Det er simpelthen sådan, du lægger custom våben ind. Meget nemt og meget simpelt. Så venter vi lige indtil vi kommer ind en gang. Så er det så lang tid fra. Hvis I ikke kan love det der, så er vi på vejen nu. Så det det skal være love det der lort. Så venter vi lige her en gang. Tak, ikke så langt, tror jeg. Sådan. Så er vi snart inde. Skal bare lave, hvad er det nu? Stop der. Sådan, så røg vi ind. Skal vi se her, hvordan at det hele virker. Men der. Så får vi lige se om det virker det hele, eller om den ikke gør.
tror, den virker. Det kan vi se lige om lidt. Sådan der. I Get Resin, der er den allerede fuldt anderledes. Så det virker lige. Tune sådan noget. Jamen så. Ja, der kan I se, at det her tekstpack, det virker ikke. Men jeg skal nok også linke det, som jeg havde på før. Der er set, der går ganske på. Det skal nok linke ned i beskrivelsen. Link til selve den. For at man kan finde den. Der kommer jeg stå. Der. Her en gang. Bang. Og her. Restart weapons mod sådan der. Nu virker det, når jeg magter lige tage ud igen, men ellers virker det. Så kan vi se her, om min den virker. Så. Nu det der kabinrefskin, det virker. Det ligner der ud til, at det er sådan okay meget, ja, tror jeg meget det virker. Jeg kan bare, spawner bare en anden police, bang. Og der kan I sige, at den virker, der er ikke noget box, men eller noget andet. Den virker som den skal. Så det var rigtig fedt. Så jeg vil sige tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det var alt for 5 udvikling.